Okay, hej og velkommen til et eller andet episode. I dag har Christian med igen. Det har jeg altid. Og vi tæmmer en ankolo. Øj, hvor den skader ikke ret meget, mand. Okay. Christian, den er efter mig. Okay, nu flygter den. Og ramme direkte til hovedet. Sådan der. Bum, et brag. Mig og Christian, vi tæmte også lige en... Vi skal lige have nogle majover til den. Ja. Hvor vi fik også lige en potato 080 ned. Ja, hvor er den henne? Hernede. Lige hernede. Okay, derovre. Lige her. Der. Jeg ved ikke, hvad vi skal... Der kommer level 119. Wow, GG. Vi skal have nogle majover til den der. Bronto? Ja, Bronto. Ej, jeg tror faktisk ikke, den havde noget, fordi jeg kiggede i den, fordi jeg ville lave noget hvid maling til vores elektronikhus, som ingen har set lige. Ja, men det er, om vi skal tage den ud, og så bare samle nogle mejer. Jamen, det må du godt gøre. Jeg viser dem lige. Jeg ved godt, det tager en evighed, jeg får den aldrig ud igennem alle dem her dyr. Ja, jeg vil lige vise elektronikhuset. Det der, det elektronikhuset, det er ikke blevet færdigt. Jeg skal lige male det finish. Men det har jeg ikke magt til det at gøre. Ja. GG. Det eneste vi har herinde, det er sådan... Jeg sidder stuck, Markus. Ja, det er din vej. Vi har en fabricator, og så har vi en trappe. Og så har vi en... What? En ramp, fordi jeg skal op og male deroppe, og der kan ja. Jeg ikke nå. Ja, den sidder stuck i vores C-Rex, så hvis du vil hjælpe, så... Jamen, jeg kommer lige om lidt. Så har vi en grill her. Hvor man bare kan stege over 100 bøffer på 2 min. Nej, jeg klarer den. Nu kommer jeg. Og så har vi en masse... Hvad er Rixi? Og en mulig jerky og prime og sådan noget. Så det var elektronikhuset. Jeg ved ikke, om vi har fået nogle nye dyr sådan sidst. Nej, det har vi egentlig ikke. Vi har fået levelet vores dyr op. Ja, det har vi. Vi har... Vi har gjort en hel del med vores Quetzal og vores high level... Argentavis. Hvor er den? Der er den. Den har fået mega meget movement speed, så den kan flyve hurtigt. Ja. Yeah. Mig og Christian, vi tog et kapløb på den langsomme og den hurtige her. Det der, det er Nicolaj deroppe på bjerget, det er også en, der er herinde på serveren. Og så har vi også Fynbo, som vi... Ja. Fynbo, og så har vi en, der hedder Morten. Så jeg, mig og Christian, vi vil komme tilbage, når det er, at de er tæt på at blive tamed. Okay, vi tæmmer lige sådan en her, man kan have på skulderen. Wow, de er umulige at ramme, Christian, jo. Jeg rammer næsten hele tiden. Jamen, de går også hen i hovedet på dig, der rammer der. Ja, nemlig. Jesus. Der er kun level 4, men den er nede. Christian, den kommer... Wow, ja. Hvis I kan se på min mand. Kæft, jeg viser mange. Yes! Level 120. Det var, du skal ikke røre dem. De er ikke døde. Nej, du skal ikke dræbe dem. De er ikke døde. Vi tamer dem. Det var han ikke på Skype. Så... Nej, jeg snakker også til mine. Ja, det tror jeg også godt. Vi er tilbage, når de er blevet tamet. Ankeloen, den blev ramt. Christian kom til at slå den. Det var ikke med vilje. Så den semi-effectiveness er lort. Den får ikke ret mange bonuslevel. Så vi venter til, den vågner op igen. Og så vil vi train den igen. Så, yep, vi er tilbage, når vi begynder at train den. Okay, vi trainer igen forfra. Fordi at, det er sjovt. Haha. Hvor mange har du lige? Nok. Jeg har 6. Ej, what, så lidt, Christian. What? Nej, Lexi. Ej, du prøver at søge sådan. You need to fuck! Det begynder at lalle for helvede slap lige. Lige. Ja. Hjalte, nej. Ja,
Jelle han spiller til skole lige nu, han har det ringeste team ever. Nej, T-Rex'er. Nej, så fandt T-Rex'en ud af ham. Nej, det er mig, der tog. Okay, der faldt den om. Den faldt om. T-Rex'en nåede at bide i den. Jelle han har det dårligste hold, det rusher bare hele tiden. Jeg har en poison grenade, jeg fandt. Nej, snak. Jeg har én Mario Kart. Den skal bare i. Lad os se, om den der anden i den er kommet. Den der 120. Du får en så dårlig timing effekt, hvis den er. Jeg forstår det heller ikke. Den har sådan 86 eller noget. Den har 87. Hvorfor har den ikke mere? Nikolaj, hvad laver du? What? Den spiser ure hele tiden, mand. Det er fordi, den blev sultet før. Den er halvvejs nu. Nikolaj, han lige taget vores narcotics. Nej, han har droppet dem. Nikolaj, han droppede vores narcotics ting, hvis vi ikke havde noget at få dem. Så er det spild af, hvad, 70 narcotics eller noget, det var. Men det er noget, vi har fået. Wow, den her bliver high level. Jeg forstår ikke helt dem der på skulderen der, Christian. Skader de, eller hvad? Er det de gør? Det kan gøre. Så den der blev den tamed. Så er det din. Ja, eller, jeg ved ikke, hvor meget jeg kommer til at bruge sådan en her. Så vil jeg gerne have den. Ja, det må du godt. Yep. Jeg tror mig og Christian, vi vil... Jeg dropper den lige. Har jeg droppet den? Har jeg smidt den, eller hvad? Har jeg hovedet på min skulder? Jo, det hedder. Nå ja, det er sådan double E. Ja, godt. Double E for at smide den. Bum. Wow, den er tæt på at blive tamed allerede. What the heck? Hvor er den anden, der er morfodon? Måske skulle vi få alle vores styr ind i basen igen, Christian. Hvor er den anden, der er morfodon? Har du taget den? Nej, tror du ikke den op på skulderen? Men jeg kan jo ikke have begge. Nå, men før? Jo, men jeg smed den her et eller andet. Nå, den lader lige her, Marcus. Christian, skal vi måske løfte den ankle op til vulkanen eller noget deroppe? For vi har en anden ankle op ved tanden, så vi måske ind heroppe ved vulkanen. Jamen, nej, vi vil gerne have en her hjemme ved basen egentlig. Der er Marcus, den er her, din. Eller din. Hvor meget gør det godt? Den kan skaffe flint. Ja, okay. Ellers så skal vi bare bygge rundt og bytte på dem. Så den anden er herhjemme og skaffe flint med den, og den her den er ved metal. Ja, det kan vi det godt. Det kan jeg jo gøre hurtigt godt. Jep, jeg løfter den anden hjem, Christian. Så jeg er tilbage lige om lidt, når jeg har løftet. Ja, jeg redder nemlig. Ja, okay, okay, Nikolaj han har et problem. Hans Dodo er lige død, fordi den her Sarko den er der. Så nu flækker jeg lige Sarkoen. Wow, okay, jeg er dårlig til at bruge sådan en her. Ja, ja, Christian han kommer også bare. Okay, jeg går hen og henter den her igen. Sådan, Nikolaj. Husk, det er bedst at tale. Bum. Vi har hjulpet dig nu! Din Dodo døde! Okay, okay. Sådan. Så er det bare med at vinde på den, når den bliver tamed. Yep. Okay. Ja, Angulon den er tæt på at blive tamed, og jeg ved ikke hvordan det går noget med Nikolaj, men det går nok fint. Nikolaj vil tame med Max og Ida. Er det hun dreng og en pige her? Der blev Angulon tamed. Nice. Female, den kalder han Max. Og Ida, det er også en female. Man kan åbenbart godt hedde Max som en... Kommer du ikke og henter din demorphodon? Jo. Det gør jeg bare. Han er også Max 9. GG. Det er mig, der gav navnet Max 9. Ja. Hvor er den henne, demorphodon? Den stod lige der. Max, til venstre for dig. Hvordan kan du ikke se den? Det ved jeg, synes det ikke. Sådan, op med den. Den er level op, tror jeg. Jeg tager hele vejen over til... Han tager over til vulkanbjerget deroppe, hvor vi alle samler metal, og så putter han en ankelund deroppe. Den er level up, den her. Jeg ved ikke, hvad igen. Jeg giver den bare noget med lige. Det var hygge. Nå, men jeg håber, at du er med på den her video med Ark sammen med Christian og Hjalte. Selvom Hjalte ikke spiller Ark, men hvis du kunne lide videoen, smid et like. Hvis I ikke kunne, så er det bare rip. Og så smid dislike. Og så kommenter, hvad Quetzalcoatl skal hedde, og Pterodon skal hedde, og ankelund.